Hej alle sammen og velkommen til den her video, og i dag skal vi lave en 16 sub special, og i dag skal jeg spise en chili, så lad os bare komme i gang. Så tæller jeg ned for 3, 2, 1. Rocken er stærk. Og det er ud til jer alle mine fans. Også lige den sidste ting. Om en måned eller 3 uger, så laver mig og min ven Andreas en video, der hedder Iskold. Så bare gå ind og tjekke om noget stykke tid. Men jeg mangler jo lidt mere. Fuck det, fuck. Så må jeg altså bare like og subscribe, så må jeg bare have det som det ser ud. Jeg hænger på endnu en gang. Tusind tak for de 16 subscribers, og jeg vil gøre alt for jer. Så vi ses.